bruger de metoder, som eksisterer i forhold til almindelig politiarbejde og politiudøvelse, nemlig her er nogle bestemmelser, som kan bruges, og så kan de pågældende selvfølgelig straffes for hærværk, eller hvad de nu kunne straffes for, i stedet for øjeblikkeligt at stemme dem som potentielle terrorister. Der ser man jo igen ikke, altså man skal virkelig passe på, at man ikke går ud og lader sig drive af så at sige, af frygt i forhold til, hvad det kan udvikle sig til, og så reagere så voldsomt, som man gør. Jeg mener, det er en overreaktion. Jamen, politikerne, en ting skal man jo være klar over, at siden Machiavelli ikke, der er frygt jo blevet et fantastisk stærkt redskab til at styre sin befolkning. I det øjeblik, du etablerer frygt, den der sidder på frygten i et samfund, den der har magten i et samfund, så enkelt er det. Og jeg synes også, man har tendenser til at se det i øjeblikket, ikke? Altså man ser trusselsvurderinger, som relaterer sig 5 til 6 år frem i tiden, hvor man siger, at russerne på det tidspunkt 5 til 6 år har kapacitet til et angreb, ikke? Men har de hensigt til et angreb? Vores gæst i dag, han var PET-chef i 9 år, og så var han på Rigspolitiets rejsehold i 21 år, og så er han en aktiv debattør, og han har en klumme i Avisen Danmark, og derudover så har han været forfatter til 4 bøger, og vi sidder lige nu i et sommerhus. Hans Jørgen Bonniksen, velkommen til efter. Tak skal du have. Du har haft et kritisk syn på indskrænkning af retssikkerhed, og vi vil gerne have dit perspektiv med i dag, og vi vil gerne have dine erfaringer i spil. Og vi kommer til at tale om spændingerne mellem terrorlovgivning på den ene side og efterretningstjenesters øgede beføjelser, og så på den anden side borgeres rettigheder og demokratiske principper. Og så vil vi også gerne se på, hvordan passer aktivistiske organisationer ind i alt det her, fordi de er jo lidt midt imellem, kan man sige. Men til at starte med, så kan jeg godt tænke mig at tage udgangspunkt i noget, du har talt om tidligere. Det er forskellen på kontra-efterretning og så en offensiv efterretning. Hvad er forskellen? Jamen, PET's væsentligste opgave, det er at forebygge, modvirke og forhindre. Og hvis man lytter til ordene, så kan man høre, det er præventive ord. Altså i modsætning til for eksempel CIA, som jo for eksempel skal medvirke til at gennemføre den amerikanske udenrigspolitik. Det er en offensiv efterretningstjeneste. Vi har også forsvars efterretningstjeneste hjemme, som man også kan betragte som en offensiv efterretningstjeneste. Det er så at sige vores spioner. Vi skal med de til rådighed stående midler i PET forsøge på at forhindre, at det sker skade i forhold til vores demokratiske rettigheder. Og princippet er jo, at vi prioriterer terror, vi prioriterer spionage, og vi betræder ekstremisme som nogle af de hovedindsatsområder, som PET skal beskæftige sig med. Altså man kan sige, at PET er sammenlignet med FBI i USA, og Forsvars efterretningstjeneste som offensiv efterretningstjeneste er sammenlignet med CIA. Tak. Og kan man sige, at der er der et paradoks, hvis en kontra-efterretningstjeneste deler information med en offensiv efterretningstjeneste, eller gør man det ofte? Jamen, det findes jo meget strikte regler i PET-loven om, hvilke informationer man må videregive. Og en ting er i hvert fald sikkert, at man må ikke videregive oplysninger om danske statsborgere til en fremme efterretningstjeneste. Det er fastslået med syvtommersøm. Men selvfølgelig i det øjeblik, du ser en dansk statsborger, som har en bombe i hånden og på vej ind i Det Hvide Hus, jamen så siger det sig selv, at så giver man selvfølgelig også de informationer for at forhindre igen, at tingene udvikler sig katastrofalt. Og det vi tænker her på, det er jo samarbejdet mellem USA og Danmark. Og der vil jeg spørge, altså, hvordan balancerer man sit eget lands interesser over for de lande, man arbejder sammen med interesser? Det er klart, at på visse områder, for eksempel terrorområdet, jamen der samarbejder med alle, som faktisk er interesseret i at forhindre, at de ting udvikler sig. Det kan for den sags skyld godt være russerne, såvel som det kan være amerikanerne, at man udveksler informationer, som gensidigt kan medvirke til, at det måske ikke sprænges en bombe i Moskva i næste uge, eller i Washington om 14 dage. Jamen, der er det klart, at der deler man selvfølgelig informationer. Og det er man meget afhængig af.
dansk efterretningstjeneste, PET, specielt hvis man kigger på de terrorsager, som er gennemført, så vil man ofte se, at de er baseret på informationer, som er kommet fra en fremme efterretningstjeneste, som dermed har medvirket til, at tingene ikke har udviklet sig, så man kan gå ind i tide og afbryde en eventuel operation. Okay, så der er på en måde et kollegialt samarbejde på nogle punkter? Et kollegialt samarbejde på nogle punkter, men man skal også være klar over, at i efterretningsvæsenet, der findes det kun samarbejdspartnere, der findes ingen venner. I det øjeblik, du vender ryggen til, så kan du også være sikker på, at de fremme efterretningstjenester, de selvfølgelig vil gøre det, som de er sat til, og indhente informationer, som er til gavn for deres lands udenrigspolitik, deres lands handelspolitik osv. Og når det kommer til terrorlovgivning for eksempel, har du set, der har du jo været ret kritisk over for visse udvidede magtbeføjelser. Men hvad er det, du har set i din tid frem til nu? Altså, der har ændret sig? Indiskutabelt, at de første ændringer og meget markante ændringer sker jo efter det forfærdelige terrorangreb i USA, ikke? Altså det i 9. Hvor man jo gik ind og bad forskellige institutioner om at prøve på at komme med forslag til ny lovgivning, som kunne igen forhindre, at den slags ting skete i Danmark. Og der var der allerede på daværende tidspunkt nogle bestemmelser, som jeg synes virkelig var et alvorligt indgreb i privatlivets fred. Forstået på den måde, at jeg mente faktisk, at vi havde de redskaber, som er nødvendige til at udfylde den forpligtelse, vi har. Og det mener jeg stadigvæk, at PET den dag i dag har. Og hvis man også kigger på historien fra 11.9. frem til i dag, så kommer vi jo ikke udenom, at PET faktisk har udfyldt deres opgave ganske fortrinligt. Vi har et eneste eksempel på en terrorhandling i Danmark, og det er Krudttønden. Ulykkeligt, men det er det eneste eksempel, man har. Og det er trods alt tegn på, at PET så at sige har fingeren på pulsen og er i stand til at følge de initiativer og de forskellige, som nu flirter med terroren og forhindrer dem i at foretage deres handlinger. Så jeg synes, at det fundament, som PET arbejder på i dag, er et fundament, som er tilstrækkeligt til at forhindre, at tingene udvikler sig både på terrorområdet, spionageområdet og ekstremismeområdet. Og der vil jeg nok også sige, at det er vigtigt at være opmærksom på en ting. Altså, hvis vi går ind og kigger på PET's trusselsvurderinger, som jo kommer løbende, der vil man jo også kunne konstatere, at det faktisk ikke har ændret sig næsten siden karikaturtegningerne, altså Mohammed-krisen, hvor man på terrorområdet ligger på det næsthøjeste niveau, det der hedder Operation 4, i forhold til det højeste niveau, som ligger på Operation 5. Så på den måde er det jo intet i trusselsvurderingerne, som peger på, at det er nødvendigt med nye initiativer. Og det synes jeg i hvert fald, at hvis man overhovedet skal gøre sig håb om at komme igennem med den slags lovgivning, så synes jeg, at borgeren har krav på at vide, hvorfor er det nødvendigt. For jeg har meget svært ved med min indsigt og min erfaring at se nødvendigheden i gennemførelsen af så indgribende en lovmæssig regulering i forhold til, at PET jo så at sige kan få adgang til alle informationer, om det er lægejournaler, om det er for eksempel mine klummeskriverier, jamen alt, hvad der overhovedet rører sig, at det er jo det, som den nye lovgivning lægger op til. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig at dvæle ved en distinktion, som du også selv har lavet tidligere, det er forskellen på en trusselsvurdering og en risikovurdering. Ja. Hvad er det, og hvorfor skal man have det med ind i billedet? Jamen, jeg synes, det er vigtigt, at man tænker på, at en trusselsvurdering, det er jo i princippet rettet mod de institutioner, som skal forhindre, at truslen bliver en realitet. I modsætning til en risikovurdering, som jo fortæller, i hvert fald mig, at nu er det noget, vi skal være på vagt over for. Nu er det noget, man skal tage højde for at undgå, at man kommer i en situation, hvor man kan komme til skade, eller andre kan komme til skade. Det er jo en væsentlig forskel på en vurdering, som læner sig op i forhold til de myndigheder, det skal forhindre. Det kan være op til politikerne, det kan være til beredskabet osv., at de tager støvlerne på og er parat til at træde aktion. Det er trusselsvurdering i modsætning til en risikovurdering. Og der synes jeg som borger, at i princippet har vi ikke brug for en trusselsvurdering. Vi har brug for en risikovurdering. Forstået derhen, at noget vi kan tage action på. Vi kan ikke tage action på, dig og mig, på PET's trusselsvurderinger. At russerne er meget aktive i øjeblikket. Hvad i verden skulle jeg
at forholde mig til det. Det er mig fuldstændig umuligt, men jeg kan forholde mig til, hvis det pludselig får at vide, at nu skal man undgå at bevæge sig ind i et område, for eksempel nogle af de steder, man kan forestille sig, at en terrorhandling kunne finde sted, at jeg skal holde mig væk derfra. Det kan jeg forholde mig til aktivt. Så derfor er det altså væsentlig forskel på trussel- og risikovurderinger. Så til tider, så er der lige frem tale om politisk bestillingsarbejde med nogle af de her trusselsvurderinger, eller er det ikke for langt? Så jeg må erkende, at jeg har set den tidligere chef for Forsvars Efterretningstjenesten, som jeg har givet udtryk for med et meget formildende udtryk, men så at sige, at han synes, at gennem seneste tid er ligesom et trusselsvurdering at være koreograferet i forhold til gennemførelse af dansk politik. Og det er jo i princippet farligt, hvis man går ind og prøver på at skal være et redskab i forhold til enhver tid siddende regering og medvirke til at gennemføre deres politik. Det er faktisk KGB's fornemste opgave i sin tid. Nej, man skal levere et trusselsbillede, og så er det op til politikerne og regeringen at tage højde for, hvordan vil vi håndtere det her trusselsbillede. Hvilke modforanstaltninger vil vi sætte i værk? Men det er en tendens til, at hvis jeg skal lytte til Lars Svendsen, som jo også er tidligere min chef, og som også er en af mine gode venner, jamen så ser det ud til, at trusselsvurderingerne de er mere og mere koreograferet i forhold til gennemførelsen af Danmarks politik. Og det er i hvert fald ikke, efter min opfattelse, den rette måde at udføre efterretningsarbejde på. Nej, man kan måske også... En ting, der har undret mig, det er, hvilke trusselsvurderinger, der er klassificeret, og hvilke, der er uklassificeret. Ja. Jeg ved ikke, om det er også en indikator for... Vi vil gerne have, at folk de ser den her, og de andre, dem holder vi internt. Jamen, det er da klart, at det er visse ting, som udelukkende bliver leveret til regeringens sikkerhedsudvalg, og dermed er lukket for offentligheden. Ja, det er sådan er det, og sådan skal det også være. Men det er for at beskytte kilder, det er for at beskytte forskellige ting, som nu lige er oppe i tiden. Hvis vi kunne blive her, bare en lille smule dvæle ved terror og terrorforebyggelse. Bare lige for at tage et lille skridt tilbage. Så har du jo talt meget om prævention, og ja. At faktisk gå ind i dialog. Dialogbaseret terrorbekæmpelse, ja. Hvordan blev det taget imod i sin tid? Jamen, jeg kan lige fortælle, hvad det i bund og grund drejer sig om. I det øjeblik, man kan for eksempel se et ungt menneske bevæge sig ind i nogle kredse, som vi ved i forvejen, som vi overvåger i forvejen, og som vi ved flirter med terror, så vil det være ganske naturligt at rette henvendelse til den pågældende person. Kig ham dybt ind i øjnene og fortæl ham, hvad han står overfor, og hvilke risici det indebærer i det øjeblik bevæge sig ind i de kredse der, hvor han faktisk kan blive redskab for dem. Og prøve på derigennem at gøre ham begribeligt, at det er andre måder, hvis han ønsker at ændre den her verden på. Det er nogle demokratiske måder, som vi vil anbefale ham at bruge, i stedet for at bruge vold som redskab til at gennemføre sin måde at tro på, at verden kan indrettes på. Og der er min erfaring, meget, meget klar og stærk erfaring, det er, at når man først en gang har kigget de unge mennesker i øjnene og forklaret dem bekymringsmæssigt, at de står i en situation, som kan være usikker for dem og for deres familier og kan føre til skade for det danske samfund, så lytter de fleste. Måske nok for det kommer der ikke udenom, at de også føler, at nu har de PET's øjne i nakken på dem. Men det er et redskab, som i allerhøjeste grad, efter min mening, er et redskab, man bør benytte så meget som overhovedet muligt. Så findes det nogen, det kommer jeg ikke udenom, som er fuldstændig totalt uden for pædagogisk rækkevidde. Og der er det selvfølgelig andre redskaber, skal jeg bruge. Det er massiv overvågning, telefonaflytning og internetaflytning, alle de redskaber, man nu engang har. Og så hvis det virkelig udvikler sig, så er det også, og forhåbentlig ikke sker, men man må gribe sig til anholdelser, sigtelser og måske også tiltaler og fældende dom. Det er sådan set princippet, men det væsentligste er det præventive forsøg på at forhindre, at tingene de udvikler sig. Og i sin tid, da du gerne ville have introduceret mere af den her tilgang, hvordan blev det taget imod? Jamen, de kredse, du... Det er jo ingen tvivl om, at det findes nogle hardcore politikere, og det findes også nogle hardcore opinionsstandere rundt omkring i danske samfund, som synes, det var da fuldstændig totalt latterligt. Det var et knæfald for, ja, også for
Et andet redskab, vi også brugte, nemlig at inddrage relevante religiøse kredse i vores arbejde med dem. Det var et knæfald, som blev kritiseret, men ikke desto mindre, så er det trods alt vist sig, at det på sigt har haft en stor gavnlig indflydelse på situationen i Danmark med hensyn til terroren. Det leder mig lidt hen til, altså, du har en anderledes baggrund end måske nogle andre, der har måske arbejdet inden for det samme, eller fordi du har en bachelor i litteraturvidenskab, ja, det er rigtigt. Og det er jo, altså, det man kan sige, nu bliver det lidt fluffy, men giver det måske en anden, er det din profil, er dine oplevelser, er den anderledes end mange af de andre, der måske har en lidt mere hardcore tilgang? Heldigvis vil jeg sige, at det er sket det, at tidligere var PET jo udelukkende en afdeling for politifolk. Og det siger sig selv, at når man befinder sig i en politistyrke, jamen så risikerer man altså også at komme i nogle ekorum, hvor man sidder og bekræfter hinanden i den opfattelse virkelig, som vi ser, det er en rigtig opfattelse. Men vi kommer ikke udenom, det findes 1000 andre opfattelser. Og der må jeg nok erkende, at det er der ingen tvivl om, at mine studier har medvirket til, at det åbner op for de her 1000 forskellige andre opfattelser, som måske kan medvirke til, at man skal mere nuanceret på forskellige ting. Men jeg vil sige, at PET faktisk har igennem de seneste år ændret sig kolossalt, for i dag består det jo af alle mulige forskellige positioner, ikke inden for dels de akademiske discipliner og helt ned til de håndværksmæssige discipliner. Så det er en bredde i det i dag, som forhåbentlig medvirker til, at man ikke kommer ind i de her ekorum, hvor man sidder og bekræfter hinanden i, at det her, hvad jeg ser, det er rigtigt. Det kan godt være, at andre ser helt anderledes på det, ja. Og at virkeligheden er anderledes end den, vi bliver præsenteret for. Og derfor vil jeg da sige, at litteraturvidenskab er der medvirket til, at man får måske et bredere perspektiv, et bredere udsyn. Ja. Det vil jeg i hvert fald takke litteraturvidenskaben for. Ja. Og der er jo heller ikke noget, altså man kan jo godt have flere tilgange på én gang. Man kan jo godt både have den præventive og andre tilgange. Det kan jo godt leve side om side. Hvis vi nu går lidt tilbage til noget, vi har snakket om tidligere, med samarbejde mellem efterretninger og forskellige tjenester. Ja. Og vi ser på den her udvidelse, der ligger i den lovgivningspakke, der kommer, som nu er udskudt, blandt andet på grund af pres fra forskellige meningsdannere, der selv er inklusive. Også mig. Ja, der selv er inklusive. Ja. Altså, at der er mange, der ligesom har stillet spørgsmålstegn ved de her udvidede magtbeføjelser. På den ene side, det har vi, og så har vi jo brugen af amerikansk teknologi, Palantir for eksempel, eller specifikt, som bliver brugt i politiet, PET, til ligesom at indsamle store mængder data. Men det er jo amerikansk infrastruktur, som man gør sig afhængig af. Hvad tænker du om det? Jamen jeg mener, man skal være særdeles skeptisk i forhold til, hvilke leverandører man hæfter sig op på. Og specielt nu i den ustabile situation, den usikre situation, vi befinder os i forhold til den præsident, der findes i USA i øjeblikket, som til lige med faktisk har opfordret CIA til at spionere mod Grønland, altså mod danske interesser. Men der må man nok erkende, at hvis man pludselig bliver totalt afhængig af en leverandør, som får fuld adgang til de informationer, man indsamler, jamen så skal der lov for, så har man da leveret alle de varer, som man overhovedet kan levere til brug for amerikansk politik og så den stil der. Derfor mener jeg faktisk, at man skal være meget, meget, meget forsigtig. Også det at være afhængig af en leverandør, det er jo ensbetydende med, at pludselig kan der ske nogle ting, som gør, at man er ude af stand til at få fat i de informationer, som man nu har lært i systemet. Så det synes jeg er vigtigt, at man skal være påpasselig. Og det kan jeg se, at det er mange andre i diskussionen her, som netop har påpeget på, at den der entreprise med Palantir, den er nok noget, man skal være opmærksom på, og så tage højde for, hvis man nu gennemfører den her lovgivning, som ligger og venter på efteråret. Ja. Det er vigtigt også at være opmærksom på, det er jo, at den her lovgivning, som ligger og venter i øjeblikket, den kræver ingen retskendelse. Altså kronjuvelet for mig i 41 års politivirke har været, at man simpelthen
gå ind og præsentere sit mistankegrundlag for retten og få kendelser på det, så man får dermed en anden vurdering. Til lige med, at det er også en forsvarer, som er til stede, når man præsenterer sit mistankegrundlag. Hvis det eneste opgave er at underminere alt det, som man nu lægger frem for dommerne, og så er det op til dommerne at tage stilling til. Det er kronjuvelt i dansk retspleje, og det er det, man også rokker ved, og det er det, jeg synes, det er ganske fortvivlende. Hvorfor i alverden skal man gøre det, når det ikke er nogen som helst grund til det, i forhold til de trusler, som jeg ser. Og så har jeg også erfaring, at jeg har trods alt været 9 år i PET. Jeg har været i Stasi-arkiverne, og jeg må erkende, at der har jeg set et system, som virkelig går over gevind, hvor en stat simpelthen går i paranoia. Og det synes jeg ikke, det er grund til i det danske retssikkerhedssystem at gå i paranoia, hvor det er registreret, ja, hold fast, 111 kilometer oplysninger, 6 millioner informationer om borgere, det er halvdelen af DDR's befolkning, som er registreret på det tidspunkt. Altså det er et gysende eksempel. Lars Svendsen siger, da han bliver præsenteret for den her lovgivning, den tidligere chef for Forsvars Efterretningstjeneste, at selv Stasi vil være misundelig, hvis de fik det redskab, som det nu lægges op til. Så det fortæller lidt om, at det er også andre sagkyndige, som virkelig har en fornemmelse af, at det her, det er lige før vi går i paranoia. Og vi har jo også et CPR-register i Danmark, som er meget, meget specielt, meget stærkt. Vi er jo meget digitaliseret samfund, og når vi samtidig har de her altså meget mere effektive, meget mere teknologisk udviklede systemer end Stasi havde, så har man virkelig en befolkning, der er overvåget. Jamen, så har man befolkningen derovre, det er fuldstændig rigtigt, hvad du siger, men hvis du går ud og spørger befolkningen generelt, så vil de sige, jamen, jeg har ikke noget at skjule, kom bare ind. Og der vil man nok erkende, at der vil jeg gerne med 7-tommer søm slå fast, at man skal lige være opmærksom på, at i det øjeblik PET for eksempel får adgang sådan nogle informationer som dem her, som kan være, at en gymnasieelev måske i forbindelse med en opgave går ind og søger på bombe af manualer og den slags ting, og så det giver anledning til, at man bliver registreret i PET, eller andre ting, når det nu breder sig så vidt ud, som det gør. Så når det unge mennesker der engang bliver moden og interesseret i for eksempel en stilling i Udenrigsministeriet, eller i Forsvarsministeriet, eller i politiet, eller andre steder, så har man brug for at få en sikkerhedsvurdering. Så vil man nok konstatere, at pågældende ikke har muligheden for at få det job, uden at få at vide, hvorfor. Den ligger i allerhøjeste grad noget, som man skal være opmærksom på, når man indfører sådan et system som det her. Altså, jeg må erkende, at i dag vil jeg ikke turde overrejse til USA, for det har været meget kritisk i forhold til hvad der foregår i USA i øjeblikket. For det er ikke øjeblikket i tvivl om, at det på en eller anden måde måske også bliver registreret et sted. Men alene den tanke, at man er i den situation der, fortæller lidt om, hvor forsigtig man skal være med at udvikle systemer, som er totalt overvågningssystemer. Altså jeg er der intet imod, at jeg vil også skamme mig som tidligere PET-chef, at man går ind og selvfølgelig forholder sig til de risici, der eksisterer, til de personer, som flirter med terror, men stadigvæk med det fundament, som hedder, at man går ind og præsenterer det for en dommer, og man får en retskendelse på det, og på den måde får andre vurderinger på en mistankegrundlag. Selvfølgelig er jeg interesseret i det, men masseovervågning, nej, og er der, nej. Man kan sige, det her spørgsmål, eller det her argument med, at jeg har ikke noget at skjule. Ja. Det er nogle kedelige mennesker, der ikke har noget at skjule. Jeg synes, det var et lidt underligt argument, fordi altså et er jo en efterretningstjenestes beføjelser og dets evner, og noget andet er den stat og det samfund, man befinder sig i. Det er jo en konstant interaktion, der bevæger sig på alle mulige tidspunkter. Så det kan det godt være, at man ikke synes, man har noget at skjule på nuværende tidspunkt. Men hvis ret bliver til uret, eller en stat går i en helt forkert retning, så har de jo også lige pludselig, så er det jo ikke om, hvad du måske vil skjule, så er det jo måske din holdning, eller har du stemt på den rigtige, eller altså det hele hænger jo sammen. Det gør det. Over tid.
Og læg mærke til, at PET nu pludselig også er begyndt at beskæftige sig med et andet område, som hedder antimyndighedsekstremisme. Jeg vil næsten ikke sige det, men et langt ord. Ja. Og som er opstået efter faktisk i sin tid modstand mod vacciner og den slags ting, hvor man nu går ind og interesserer sig for de holdninger, som relaterer sig til dem, der er op mod myndigheder, men selvfølgelig igen baseret på det, som er vigtigt, at det skal være med udenomsparlamentariske metoder. Men hvor finder man grænserne? Ja. For det at vi lever i et land, hvor vi har ytringsfrihed, og vi lever i et land, hvor man en gang imellem også går virkelig til stålet for at gøre opmærksom på sine holdninger og meninger. Bliver det så betragtet som noget, som man skal være opmærksom på? Godt nok måske ikke noget, som er helt ekstremt i øjeblikket, men man selv kan udvikle sig til ekstreme, og man så bliver registreret. Altså jeg er meget bekymret over de ting, som man nu har taget op, og som man kan læse om i PET's seneste trusselsvurdering. Antimyndighedsekstremisme. Det er et begreb, som de arbejder med nu, ja. Okay, så det er for eksempel, hvis du er en anti-vax, eller du er, hvad kunne det være, du har nogle vilde konspirationsteorier af den ene eller anden art. Præcis, konspirationsteorier arbejder man meget med, når man går ind og vurderer på, hvorvidt det her det kan medføre en trussel i forhold til. Og det de også lægger afgørende vægt på, og som man så godt kan få en tanke omkring, at det er vold mod politikere. Jeg kender ikke ret mange sager mod vold mod politikere, udover det er en eneste sag, og det er vold mod statsministeren på et tidspunkt. Og det kan da godt være, at det har haft indflydelse på, at man nu er begyndt også at beskæftige sig med det område. Det skal være usagt, men tanken eller nærliggende. Ja. Jamen altså, folk bliver voksne, og folk bliver modne, og skal de så registreres på op til 20 år, på grund af, at de i ungdommens letsind vil komme til at foretage sig ting, som jo kan håndteres af det normale politi, hvis man vil det. Ja. Altså, der har man jo en straffelov, som det normale politi kan bruge, uden det der med at medføre en overvågning i en sådan grad, at man ikke får stillinger i politi, eller forsvar, eller udenrigsministeriet, eller hvad man nu ønsker at få en stilling i, ikke? Og dermed spolerer man et ungt menneskes måske mulighed for at få en ønskestilling, ikke? Det synes jeg også, man skal være opmærksom på. Ja. Og du er faktisk, i den her forbindelse, så er du jo tidligere blevet spurgt ind om aktivisme og sådan nogle ting. Radio 4 havde ringet til dig på et tidspunkt, og der verden spurgte ind til nogle demonstrationer, om de var inden for skiven, som han sagde, hvor de råbte, det var en pro-palæstinensisk demonstration. Dem har der jo været rigtig mange af nu. Det har det. Hvor de råbte from the river to the sea. Og jeg vil sige heldigvis for det, fordi at min holdning er, og det var også PET's holdning i min tid, det var, jo mere man kan råbe og skrige, jo mere man kan demonstrere, jo mere man får frit løb for sine aggressioner i form af den slags måde at manifestere sig på, jo mindre sandsynlighed er det faktisk for, at folk de går videre ud af vejen i den retning, som hedder udenomsparlamentariske metoder, altså vold og den slags ting der. Der er vi virkelig i Danmark forstået at håndtere det og give frit løb for aggressionerne. Med undtagelse af også igennem det seneste, netop på grund af den her palæstinensiske israelske konflikt, som eksisterer i øjeblikket, hvor man jo har været inde og kigge på, hvem det så at sige igennem deres ytringer støtter terror, ikke? Og gå ind og rejse sager på det, ikke? Og der er man medvirket til at begrænse noget af ytringsfriheden, og måske medvirket til at begrænse noget af det, som i sidste ende kan være rent præventivt, at man får lov til at virkelig give udtryk for sine holdninger. Ja, der er et eksempel her, der lidt springer mig i sinde. Det er, at nu, hvis vi hopper over til England, så er der en gruppe, der hedder Palestine Action, som jo har været fortegnet over, at britisk militærudstyr har været brugt af israelerne. Ja. Og så tror jeg, så vidt jeg husker, så spraymalede de nogle fly. Og svaret fra staten, nogle institutioner, det var, at man simpelthen ville designere dem som en terrororganisation. Ja. Og nu er der så en kamp, men bare det at støtte deres aktion, det vil jo så være en terrorhandling. Eller i hvert fald, du ender i hvert fald i fare, hvis du for måske at blive arresteret eller overvåget. Hvor går grænsen her?
Jamen, jeg synes, det er en voldsom reaktion. Ikke? Der kunne man jo have brugt hærværksbestemmelsen, som de formentlig også har i engelsk straffelovgivning, i stedet for øjeblikkeligt at gå over til en meget strikt vurdering af det her, det drejer sig om terror eller forberedelse til terror, som jo er en meget alvorlig forbrydelse, som kan give op til livsvarig fængsel i visse situationer. Så der må jeg nok erkende, at jeg synes, at det er en overreaktion efter min opfattelse. Brug dog de metoder, som eksisterer i forhold til almindelig politiarbejde og politiudøvelse, nemlig her er nogle bestemmelser, som kan bruges, og så kan de pågældende selvfølgelig straffes for hærværk, eller hvad de nu kunne straffes for, i stedet for øjeblikkeligt at stemme dem som potentielle terrorister. Der ser man jo igen ikke, altså man skal virkelig passe på, at man ikke går ud og lader sig drive af frygt i forhold til hvad det kan udvikle sig til, og så reagere så voldsomt, som man gør. Jeg mener, det er en overreaktion. Jeg vil sige tusind tak for dine mange perspektiver i dag. Har du nogle ting, du gerne vil tilføje, eller noget, du har på hjerte her til sidst? Nogle ting? Jo, det er en ting, jeg har på hjerte. Det er en appel til alle politikere. Jeg synes, at en ting er vigtig for en politiker. Det er jo hele tiden være garanten for, at den lovgivning, man vedtager her nu, at man ikke giver den til sin værste fjende i hænden. Og med de ord. Tak for nu. Tak for nu. Lad os sige, at du så har en dansker, der tager til et andet land, hvor USA har mere jurisdiktion, ikke? Hvor de kan komme ind, og de kan jo spore det. Det er jo meget højteknologisk, så kan de jo spore de her personer. Og så lige pludselig så har du en dansk statsborger, der på grund af information, som en dansk efterretningstjeneste har givet til en udenlandsk. Måske står på no-fly-listen eller bliver anholdt, eller også så videre den stil der, ikke? Altså det er jo det, man skal, men det tænker den almindelige borger ikke på i dagligdagen, vel, at det kan ske. Hvorfor tænker politikerne ikke på det? Jamen politikerne, en ting skal man jo være klar over, at siden Machiavelli ikke, der er frygt jo blevet et fantastisk stærkt redskab til at styre sin befolkning. I det øjeblik, du etablerer frygt, den der sidder på frygten i et samfund, den der har magten i et samfund. Så enkelt er det. Og jeg synes også, man har tendenser til at se det i øjeblikket, ikke? Altså man ser trusselsvurderinger, som relaterer sig 5-6 år frem i tiden, hvor man siger, at russerne på det tidspunkt 5-6 år har kapacitet til et angreb, ikke? Men har de hensigt til et angreb?